det synes jeg, der er en rigtig stor ting, når man også nu har læst bogen og på en eller anden måde beskæftiget mig med Jordens Søjler i noget tid nu, ikke? Og så, så det der det er en kæmpe stor ting at skulle møde ham og sådan sige hej, og det, jeg skal sådan lægge krop, kød og blod til en karakter, som han har haft inde i sin skaberhjerne. En bøn er slut, en dag er omme, så tæt på Gud, som man kan komme, og dog så fjernt. Gud ser os ikke, han lader os gå. Nu skal vi jo i gang med at skabe det her kæmpe værk, så jeg synes, det er ret sjovt at vise ham sådan en lille indblik i, hvad det er, vi går og arbejder med. Så det glæder mig faktisk også til at, ligesom, at give ham en lille indblik i det, vi er kun så småt ved at gå i gang med. Så står det klart, blandt tusind tanker, der er... Jamen, vi står jo lige nu i selveste Canterbury Cathedral, som er fantastisk og smuk, og den var ligesom den sådan, kirke, som Ken Follett var inspireret af, da han skrev Jordens Søjler. Og vi har så fået mulighed for at komme ned og hilse på ham. Han er ligesom også på en god måde nørd. Altså, han går meget op i sådan, søjleform og kom fra, og blablabla. Jeg prøver sådan at følge lidt med, og lader som om jeg forstår det hele, og det gør jeg jo ikke, men jeg synes også bare, det er fascinerende at møde ham, og se, at han har den her kæmpe interesse. Det er jo i sig selv er jo en oplevelse. Men han viste os ned i krypten, for eksempel, og viste os nogle gamle, tusind år gamle tegninger, som stadig var på murene. Han viste os nogle detaljer, og fortalte lidt om Thomas Becket, der blev myrdet i kirken, og så han fortalte sådan lidt røverhistorie. Og så jeg var nysgerrig, så jeg spurgte lidt, også lidt ham, og hvad han er inspireret af, og hvorfor han ligesom valgte at skrive sådan en slags bog, og så vi talte lidt om forskelligt. Og vi har sunget et par sange for ham, og det har været rigtig, rigtig spændende. Men hvis jeg kan se, så ved jeg, det er sket, for hånden hugget af det gælden, altså den er jeg ved at... Og han kunne heldigvis godt lide det, og han glæder sig til at høre mere, og til at komme og se... vores forestilling, så det er ret spændende.